langt de fleste af mine kollegaer er ufaglærte. De ser ikke så lyst på samfundet, for at sige det pænt, så ser de faktisk kun mørke skyer. Og den eneste mulighed, de har for at solen stråler lidt på dem, det er ved at tage sig en uddannelse. Hvis ikke man blander sig, så bliver man ikke hørt. Men hvis man blander sig i den offentlige debat, jamen, så står man stærkere. Hvis man er 10, der mener det samme, jamen, så står man stærkere, end hvis det bare er én person, der stiller sig. Jamen altså, jeg synes jo, det er helt vildt vigtigt, at folk de begynder at blande sig i debatten. Altså, og når jeg siger folk, så mener jeg sgu folk i bredeste forstand. Altså, vi har folk med fra alle arbejdspladser i Danmark. Vi havde valgt at tro på, at de mennesker, vi valgte hver 4 år, at det var godt nok. Det er det ikke. Man skal aldrig nogensinde i demokrati glemme, at hvis det skal fungere, så skal vi alle sammen yde vores. Så er det os, der skal sørge for at tage vores del af det, og der er brug for os. Altså jeg er nogle gange så røvtræt af det der med, at det er de professionelle debattører, altså professorer og økonomer og andre meget velbegavede mennesker. De er selvfølgelig også velkommen, men den virkelighed, som almindelige lønmodtagere står i, den skal vi altså selv bringe ind i debatten. Det er derfor, det er vigtigt, at vi klæder os selv på til at blande os i den debat. Ja, jeg tror på, at jeg kan gøre en forskel. Jeg er håbløs idealist, for at sige det ærligt. Mine kolleger er klar. Jeg er klar. Er I klar?